derfor synes vi, at vi alle skuldes kæmpe i. Ja, det var ham taleren der. De havde aftalt, at når Lærkesen Hansen var 5 minutter før hans tale den var slut, så skulle han række højre hånd i vejret, og det var så tænkt til, at Hupi, han kunne sætte fakkeltoget i gang. Men Lærkesen der, han blev simpelthen så ivrig, så han begyndte at fortælle om hekse, der fløj i luften. Ja, og hvad troede Hupi? Han troede, det var signalet, så han tog sin walkie-talkie, ja, for det havde de. Walkie-talkies. Så han kaldte op og sagde, så kan I godt sætte det hele i gang, for nu kører det. Og de gik ned, og de fik tændt bulet, og Lærkesen, han stod der og snakkede, han var halvvejs igennem sin tørle, og de tænkte, nej, hold op. Men som Hupi, han så havde de ikke tændt bulet, du havde det druknet i regn. Ja. Indrengen usynlig skal han jo have. Hvad er hunden? Hvad hedder du, siger du? Ser du, jeg har været på familiebesøg i København her i weekenden. Nå, hvad er der, når der vil dø? Nej, men det er ved Gud hårdt at tage med Bornholmstragikken. Hvorfor synes du det?
Jo, ser du. Jeg ville jo sådan rigtig være med på noderne, ikke? Så jeg tænkte, jeg er moderne, jeg tager online billetbestilling. Ja, ja. Men så var noget med, de grønne, de blev blå, og de røde, de blev grønne. Ja, det har også været omvendt. Det blev sgu for besværligt til mig. Så jeg tog telefonen. Kom. Ja, det kan jeg da godt sige. Men det var så slemt for mig. For ved du hvad? Så begyndte jeg at taste. Så lød der en besked. Tast det her. Og jeg tastede, og jeg lyttede. Jeg tastede, og jeg lyttede. Og da jeg så endelig troede, jeg var kommet igennem, så lød en automatisk stemme. De er nummer 23 i køen. De blev venligst vente. Og så var det ham der Samfir begyndte. Du ved, ham med panfløjten. Det lyder også flot. Gud, lyder det da flot. Men forestil jer en halv time. Nej. Men kom du så igennem, eller hvad? Ja, det gjorde jeg da. Men der var det rigtig af mine problemer, de begyndte. Ja, men har du ikke sådan en, de der Bornholm og Bis? Jo, men den er sgu også problemer. Fordi det var sådan, så skulle jeg bestille billetter. Og ligegyldigt hvad jeg bestilte, så kunne jeg ikke få nogen af de billetter. Og det undrer mig godt nok, for min nabo, ja, som bestilte billetter en time senere, han fik lige præcis de billetter, han ville have. Men han havde heller ikke Bis. Hvorfor sagde du sådan? Jo. Puh, det er sgu hårdt det her. Fy for pokker. Jo, ser du, jeg fik ikke mine billetter. Jeg kom senere afsted, så det, ja, jeg fik nogen til en senere afgang, så det var det helt store problem. Ja, det var på et lidt. Ja. Men var det ikke rejse altså? Jo, det gik som en udmærket. Det var nemlig en af de gange, hvor Willum den sejlede. Nå, men jeg kom jo til Sverige, over til Ystad. Ganske vist midt om natten, jeg kunne ikke få andre billetter. Og så tænkte jeg, jeg kommer over til Sverige. Det første, der sker, da jeg kommer fra færgen af køren ud, så står der en mand og vinker til mig. Jeg tænker, hold kæft, hvad er de flinke, de svenske. Jeg vinkede igen. Han blev ved med at vinke, og jeg vinkede og vinkede. Så blev han sgu utålmodig, så gjorde han sådan, jeg. Så kørte jeg derhen. Så viste det sig, at det var en toller. Nå ja. Så kom der tre toller mere farende ud, og så begyndte de at skille vores bil fuldstændig ad. Jeg er sikker på, at de troede, måske havde vi illegale indvandrere fyldt op i bilen, eller vi havde måske gevær, eller måske små farlige kæledyr. De fandt ikke noget. Så fik vi til gengæld lov at samle bilen. De er sgu flinke, de svenskere. Ja. Men så kan jeg godt fortælle dig noget. Der skete sgu noget. Der blev jeg inviteret ind i et lille hus af en af de der svenskere, og så tænkte jeg, ja, ja, de der flinke svensker, de vil nok give mig en kop kaffe. Eller måske give mig en undskyldning, fordi at de havde spillet vores bil ad. Yeah. Men hvad tror jeg, at de begyndte at gøre? Han sagde, smid tøjet. Og så blev jeg kropsvisiteret. Og en ting kan jeg sige om de svensker, men grundig, det er det. Så jeg tager aldrig til København mere. Ja, hvad hunden ser ud så herfor? Ved du hvad, kan du se alle de mennesker, der står derovre? Ja. Jeg er taget herud for at fornemme stemningen, fordi folk står i kø over det hele. Ved du hvad, kan du se derhenne? Der er en automat. Der står en masse mennesker. De kommer ikke med færgen. Ved du hvorfor? Ja. Maskinen fortæller dem, at deres billetter og deres fingeraftryk ikke stemmer overens. Okay. Men så forestiller jeg det aller værste. Tænk at være handicappet. Ingen arme, ingen billetter. Ja, det er sgu ikke nemt. Men hvis jeg får lyst til at se min familie over i København, så sætter jeg mig bare herud på Café 66. Så ser jeg kaos, og så er jeg kureret for den næste måned. Og selvom de på et tidspunkt finder på at lave en godsfærge med bænkerækker, så skal jeg ikke til Køge. Jeg skal overhovedet ikke til Køge. Og jeg kan godt sige dig, Sverige, der kommer jeg aldrig mere. For én ting kan man sige om svenskerne, men grundig, det er det. No, entra.
dreng går ud af skolen for at finde sig en sti. Jeg vil gøre ligesom min mor. Mange går og tænker længe, hvad mon jeg skal kunne blive. Jeg vil gøre ligesom min mor. Først så skal jeg lære at råbe rør, marsch og sige stop. Og så piver jeg soldat og går mod militærets top. Og så derfor bliver jeg soldat og går mod militærets top. Og det må jeg ikke gerne for mor. Men hvad skal man gøre, når med krudt og kugler det er slut? Jeg vil gøre ligesom min mor. Så det slut med basser for i børn, der nu skal sættes ud. Jeg vil gøre ligesom min mor. Ja, nu vil jeg være lærer, give lektier og give bøger. Skælde ud og være flink og være ham, som alle spørger. Siden bliver jeg til viser og så skoleinspektør. Og det må jeg gerne for mor. Se, nu kan det godt være, I undrer jer lidt over det her skilt, ikke? Men det var sådan, at vi til loppemarkedet, så stod vi og diskuterede. Og alle de der kloge hoveder, de sagde, det der skilt, det passer ikke. Og jeg sagde, jo, det gør det fandme. Næ, sagde de, det passer ikke. Så sagde jeg, det er da bare i orden. Så vender vi dem. Nu passer det. Og så kiggede de på mig. Og så grinede de. Og så kiggede jeg på skiltet, og så sagde jeg ikke mere. Det at have sig en skole, det er meget godt for mig, og det må jeg gerne for mor. Vi tager det lige om igen. Det at have sig en mening, det er lige noget for mig, og det må jeg gerne for mor. Derfor vælges politikken, det er nok den rette vej, og det må jeg gerne for mor. Først i byrådet i Junker, der var lige plads til mig, og så bliver jeg borgmester, hov, så findes det jo ej. Nu må Thomas vige sædet for at give plads til mig, og det må han gerne for mor. Men da så jeg ville flytte ned til Persgård i et hus, ja, det måtte jeg ikke for mor. Persgård er et hul i jorden fyldt med rotter og så mus, så det måtte jeg ikke for mor. Men da så jeg flyttede ned, og Lina kom og Kasper med, ja, så viste Persgård sig at være alle tider sted. Så nu kommer bedste tit, og børneflokken er i skred, og det må den gerne for mor. Så lille fra Kofod. Ja, jeg ved jo godt, det er sådan en lidt trist affære. Men vi skal jo videre. Ja. Ja, jeg vil jo gerne have at vide, hvad deres mand skal få, når nu han skal begraves. For da jeg fik ham ind her, der var han ganske nøgen og ilde tilræs. Tør man sådan ligesom at luske ud af dem, fra Kofod, hvad der egentlig er sket.
Ja, ja da. Ja. Jo, siger du, jeg har jo gået ud og pusset vinduer hele døgn. Ja, ja, ja. Og så brygger jeg jo altid sprit. Ja, for så bliver de så fine, når jeg klarer. Ja. Ja. Og når så jeg var færdig, så smid jeg jo spritten i lukkermed. Ja. Men så glemte jeg at trække. Ja. Og du er min... Ja, ja, det er min mand. Ja. Ja, du så har ikke så havde spist her efter. Ja. Ja, så skulle jeg jo på lukkermed. Ja, så havde jeg altid et dårligt værn, når jeg skulle have visen med derud, og så skulle jeg sidde og røre jer derud af. Ja. Ja, så jeg fik jo en på cigaren, og så smider han tændstikken i lukkermed. Ja. Men det resultat er en lort, og det sprung i luften. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja, lille fru Kofod, vi skal jo videre, jo. Og så var det, han omkom. Nej. Ja. Men så ringte jeg efter Falk, jo. Ja, for vi har jo abonnement på Falk. Ja, ja. Og jeg så jo. Farlig. Ja, det tager svært at antyde. Ja. Hvad skete der så? Jo, siger du. Nu ligger toilettet ude på første sal. Og så når de her falkmænger, de skulle bede ham ned, ja, så spurgte de jo, hvordan han var kommet til at se sand ud. Ja, ja, selvfølgelig. Ja, jeg forklarede det jo så godt, jeg kunne. Ja, ja. Og ved du, hvad så der skete? Nej. Så begyndte de at grine. Ja. Og så der tæfte de ham jo ned ad trappen, og så faldt han over bordet. Og så vader han brejt til halsen. Åh, herregud. Det er vel, du sagde, at du har noget i. Jo, så skal vi ud i krematoriet. Nej, tak. Nej, der skal jeg ikke ud. Så venter jeg altså. Ja. Det var vel ikke muligt at få lov at sige ham en sidste gang. Jo, selvfølgelig. Jo, det er den vej, fru Kofod, det er den vej. Ja. Det er der. Det er jo ikke min mand. Nej, det var de undskyld, fru Kofod. Det er min madpakke, ja. Ja, det er i hang. Ja. Og selskabelig, det var han over, altså. Ja, det var han. Var han selskabelig? Ja, det var han. Men så er det måske synd, han ligger der helt alene. Det kunne vel ikke være muligt at få lov at sige ham i smoking. Han er så pæn i smoking. Smoking? Ja, tak. Nej, jeg er selvfølgelig for smoking. Ja, ja. Smoking! Ja, ja. Ja. Nej, hvor han er fin. Ja. Men han gik jo også meget på jagt. Kunne jeg få lov at se ham i jagttøj? Ja, tak. Ja, selvfølgelig. Jagttøj! Nej, det er altså også fint. Ja. Nej, jo, fin i smoking, altså. Må jeg tænke lidt over? Ja, bevare, så det var ingen steder. Nej, jeg har bestemt mig. Det skal være smoking. Smoking? Ja, det skal være smoking. Smoking. Smoking! Nu ved jo altså, at jeg står og spekulerer på noget. Ja, sig frem. Hvordan i alverden kan du nu skifte tøj på ham på så kort tid? Ja, men fru Kofod, det kan vi da heller ikke. Nej, fru Kofod. Vi flytter så bare rundt med hovedet. Ja. Nå, sandt! Ja. Har I hørt det? Kjeld op på møllen, han er begyndt at drikke. Men det er rigtigt nok. Jeg har selv set det. Det var sådan, her i sommer, der var vi i Sverige. Kjeld og Susanne. Og en masse fodbolddrenge. Og der var det skete. Kan I forestille jer, han faldt i druk i afholdssverige? Ja. Som vi sad der omkring bålet, så siger Susanne til os alle sammen: Kjeld, han har kun været beruset en eneste gang i hele vores tid sammen.
Men der var det godt, at vi kunne fornemme, at der var ved at ske et mirakel, fordi han var undervejs for anden gang. Og som aftenen skred frem, blev Kjeld jo i bedre og bedre humør. Og det var altså i Sverige, at Kjeld fik smag for alkoholen. Her i løbet af sommeren, der har Kjeld været festlig til fødselsdag, runde fødselsdag, til fester og, ja, beruset har han været mere end en gang. Så hvis man har problemer med det der med alkohol, lad være at tage til Sverige. Men jeg vil nu alligevel tilbage til Sverige. For over i Sverige, der havde vi det rigtig hyggeligt. Under det store bøgetræ, under den medbragte petroleumslampe, sad Kjeld og Susanne. Som aftenen skred frem, og de fik mere at drikke, så blev hovederne lagt mere og mere kærligt på skrå, og de kiggede kærligt på hinanden. Og der var det skete. Persker fik en ny attraktion. Ulvene fra Møllebakken. De begyndte at synge en sang. Jeg har aldrig hørt magen. Jeg kan heller ikke huske ordene. Men det var noget med masser af menneskekød, og så sluttede det af. Kan I forestille jer noget mere romantisk? Men vel tilbage i Danmark. Der har Kjeld været en travl mand. Sankt Hans aften, der kom jeg kørende i min lille dyt op på Sønder Landvej. Og løbende mig i møde kommer de to sødeste små grise. Jeg stiger ud af bilen og får dem lokket hen til mig. Ude i det fjerne ser jeg Kjeld komme løbende. Og som de kom, han kommer nærmere, kan jeg se, han dirigerer Stefan og Susanne over den anden side. Op og få over der! Og så kommer Kjeld nærmere og nærmere ved mig. Og med armene spredt ud, kan jeg høre ham sige, grise, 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 grise. Så er det jo så bare, jeg spørger mig selv, hvordan må de grise sluppet løs? Har Kjeld været beruset? Eller man kunne også forestille sig, at Kjeld og Susanne har sunget deres ulvesang og skræmt grisene på vild flugt. Præsentere deltagerne. Og Bibo, kan du fortælle lidt om dig selv? Ja, jeg er Bibo, og det har jeg været hele mit liv. Ja, tak. Og Landmang, kan du fortælle lidt om dig selv? Ja, jeg er Landmang, og det har jeg været hele mit liv, selvom mor sagde, at jeg skulle flytte tilbage. Ja, tak. Ja, og Førder? Ja, jeg er jo Førder, og det vil jeg jo nok være resten af mit liv. Ja, tak. Ja. Og vi går straks i gang med det spændende, og først så skal vi jo have en kategori, og det er i Persker. Ja. Og Bibo, du blev jo stormester sidst. Yeah. Kan du huske, hvor meget det vandt? Ja, yeah, jeg vandt 700 kroner, og et gavekort til Dørlig Brygsen, og en sightseeing med Jensens byggeforretning. Ja, og det var jo flot, så du skal have lov til at starte. Og havs! Det er mig, der har svaren, og jeg der stiller spørgsmålet. Ja. Jamen, så tager jeg pengene, og jeg tager 100 kroner. 100 kroner, ja. Det er navnet på en person, jeg vil have. Der er i tre hastigheder på skolevejen. Men den her person har åbenbart misfornudet studenøret og lagt alle de tre hastigheder sammen. Hvem har de lød der? Ja, det... Ja, det er ret i, og du vælger Landmænd. Så tror jeg, at han har en halv gris. En halal gris, ja. Kjeld Jensen. Hvem er en jordsmand? Ja, sig det i ønte korrekt.
er det, der låner revyens klavier ud til andre, når revyholdet skal øve. Ja, det er I ret i, og du vælger. Ja. Hvis der er et gavekort til borgring, så tager jeg det. Bokker, bokker, jo, de er der. Porten ved Kætty og Gert. Ja, nørder, fører. Hvad er Jensen Byggs mesterværk? Ja, her vil jeg altså godt lige forsvare ham. Det er altså svært at høre det hele med på knaller, det. Ja, nemlig. Ja, det er ret i fører, så nu må du vælge. Ja. Tål. Ja. Hvad er det for en chip? Tål står jo slet ikke på tavlen. To tomme fra kassen. Sådan. Vedkommende formoder at falde op ad toalettvognstrappen til sidste års høstfest. Det er min mågen, sådan. Hvad sagde du? Hvem er muggen, sådan? Ja! Og med fire sting i skinnebenet som resultat. Jamen, det var ret i landmænd, så du må vælge. Så tror jeg, jeg tager en hel gris. En hel halal gris, ja. De fus i flere ståser, men det er ikke helt på møllerne, det klarer. Hvad er kondomer? Det er... Tænk, jeg troede kun, I kunne få dem i unge sisse. Ret i fører, du vælger igen. Jamen, jeg tror, jeg satte så stort og tager tre øl. For drukken er sygt. Det er frygteligt. Går med gasmaske og bliver den største konkurrent til bakkerøjeriet. Ja. Hvem er Steffen på Havnecaféen? Ja, det er jo ret i. Så vælger du igen. Ja, hvad skal jeg tage? Jeg snupper fire øl. Det er jo da jo frygteligt. Han drikker snart lige så meget som æble. Ja. Æble. Røg i vandet fra sin nye fiskekutter. Nå, den var svær. Ja, spørgsmålet lyder, hvem er Jesper Laversen? Ja, og han kender vi jo godt. Ja. Han har købt en ny fiskekutter. Og der er så mange stolplader på, så de har døbt den for panserkutteren Christine. Nå, men I ved godt ham, Gert. Ham krudt. Ja. Han hjalp ham med at skulle fikse den her budlid opsan. Og så skulle han spænde en masse ting efter på taket, og jeg skal give dig skager. Og så Jesper og Bent, I ved Bent. Ja, Bent. Ja. De skulle sejle ud, og så havde de sat sådan en ekstra dims på den der skorstenen, så det ikke regnede ind. Men den døren regnede det ikke. Så Jesper, han synes, at han skulle flytte den. Så han kravler op på det der tørke der, og der er jo sådan en lampe, så går ind over dækket og lyser ned der. Og det er sådan, man kan trække ud. Og så var det jo, at Jesper, han tager fat i den der. Men så Gert, I ved krudt. Ja. Han havde ikke spændt lampen. Så Jesper, han kommer længere ud. Og så til sidst, så tænker han, nu slipper jeg, for ellers så røger lampen om i vandet. Så han slår. Og så gik det til, at han blev vinterbader. Ja. Ja, fører, så vælger du. Ja, men så må jeg tage det sidste inden for min slags fem øl. Nej. Ja, dem får du efter showet. Det er rart. Typisk. Han puttede hele puljen i lømmen til løbemarkedet og gik ud af noget de øl til de andre sælgerne. Hvem i fører en tømme, som bor oppe ved Poul Anker? Ja.
lidt ret i bybo, hvor du vælger hjem. Hvad skal jeg tage? Hvad skal jeg tage? Hvad skal jeg tage? Jeg tager 300 kroner. 300 kroner, ja. Hun gik en hel søndag uden at tjekke på klokken. Hun sendte bellene for sent i skole mandag morgen, fordi hun stadigvæk var på sommertid. Hvem er Gitte? Ja, Kjels kunde, de som bor oppe ved skolen. Ja, ja, det er helt ret, ja, ja, og du vælger hjem. Ja, ja, så tror jeg, jeg tager et gavekort til frihold. Ja, det kunne du også godt have gjort, men det har vi ikke. Ærgerligt, ærgerligt, hva? Så tager jeg to grise. To halalgrise, ja. Han var meget MC til store leder, for han var sikker på, at førnævnte Kjell, som i Gittes mand, som bor op, ja, også, havde stjålet hans sorte handsker, og han sværmede rundt om Kjellung og hele oprydningsarbejdet. Det er HP. Ja, det er fortjert. Havs, det skal være et spørgsmål. Ærgerligt, ærgerligt, hva'? Hvem er H.P. Sikrutas? Ja, se, det var jo rigtigt. Så Bygo, du må vælge hjem. Jamen, så tager jeg 400 kroner. 400, ja. Og så får du sgu af de sidste to her. Tak. Ja. Skød sig i hånden med en sømpistol. Ja, nør, før dig. Hvem er Flemming Jensen? Nej, han skød sig i foden. Ærgerligt, ærgerligt. Hvem i Borger Jens? Ja, det er jo helt korrekt. Og nu, mine damer og herrer, så er vi kommet til finalerunden. Og I er klar til at skrive? Ja. Det er en person, jeg vil have. Han er højtstående, han er højtkørende, han er højtboende. Ja, man kan faktisk sige, han er højbenet. Ja! I er klar? Og hvor meget har du satset? Jeg har satset det hele. Ja, må vi sige. Ja! Og Landmang, hvor meget har du satset? En halv gris. Ja, yeah. Og før dig? En øl. Jeg skal ikke tabe så meget. Bjarne Thyre. Ja, mine damer og herrer, det var det hele. Nu skal I bare komme ud på gulvet. Og det var det hele med. Ja, det var jo godt gjort. Det var rigtig godt. Ja. Sæt Jørgen Peter i aften? Nej, det har jeg ikke. Men jeg skal fortælle dig, hvornår han kører hjem. For jeg har nemlig den store her. Ja, hvad er det du? Jo, altså vi har lavet en aftale med Jørgen Peter, for han har haft et par uheld her i sommer. Ja, der har jeg hørt det. Ja. Første gang, så havde du været til sommerfest, så kører han og vælte på cykling. Han røg groven heroppe på Perskervej. Ja. Og andre gange, det var du, vi skulle cykle hjem fra bakkerøveriet. Du røg herinde i Roblands hæk. Ja, det var da helt utroligt, han nåede helt op til jer, synes jeg. Han nåede om lige vores hæk, jo. Nej, det var Roblands hæk nede i bakkerne. Men hvad er der med den her snoren, du? Jo, siger du. Ja. Vi har jo målt ud, hvor mange meter der er herfra og hjem til Jørgen Peter. Og så binger vi en anden om livet på ham, ja. Og så kan han bare cykle. Og hvis han så bliver hævet voldsomt i snoren, så ved vi, at han er vendt. Ah. Og så kan vi altid sende Ivar ud efter ham. Se, det er så nu til kirke. Ja, for hulen. Og så næste er så nu til skole. Ja, ja. Så kan Ivar nu fingre ham jo. Ja, det er smart, han. Ja, det er det. Det synes jeg er sgu. Ved du hvad?
hvad, Hanne? Nej. Ved du hvad, Hanne? Nej. Nu kan jeg bedre forstå i kælderen for vælte, Peter. Ja, du? Når jeg står i min kommune, i min dejlige Rønneby, så er det klart, jeg er lykkelig. Jeg er borgmesteren på ny. Folk troede, at øen nu skulle være et. Men Rønne, det er centrum. Og så har jeg det fedt, det siger blip. Godt, og Gud, hvor går det godt. Og kasse, den er tom. Men se, jeg smiler flot, det siger blip. Godt, og Gud, hvor går det godt. Og kasse, den er tom. Og se, jeg smiler flot. Direktionen i kommunen, den synes jeg er skidegod. Vi har 7 direktører, og ikke bare 2. Og kontorerne, de buner af pH og anden kram. Der er ingen smalle steder. Direktørerne skal frem, de siger blip. Godt, og Gud, går det godt. Og kasse, den er tom. Og se, jeg smiler flot, de siger blip. Godt, og Gud, hvor går det godt. Og kasse, den er tom. Og se, jeg smiler flot. Det at være en borgmester, det er ikke altid sjov. For skolerne skal lukkes af sted som tyv på rov. Og borgerne, de klager, tja, de har jo ej mit vid. Jeg gør jo kun mit bedste, og det er et værre slid. Børn, det er mig, der bestemmer her. Det er mig, der er borgmesteren. I skal bare sidde stille og lytte. Og det gør ikke noget, at I klapper, når jeg har talt færdig. Millionerne, de rullede til pjat og DGI's. Jeg har dog stadig venner, lokalt naturligvis. Både Gert og så Annette, dem kan jeg stole på. De følger faders vilje, og så skal det nok gå. Bliver dagene for grå, så tænker jeg på Annelies. Så er der ingen ro, det kan ses i vor avis. For det med Annelise, ja, det er det rene brok. Hun kræver demokrati, og så har jeg fået nok. Men at være en borgmester, ja, det er en stakket frist. For dem fra Persker husker, de vil vælte mig med list. Dog står jeg ej alene, Bjarne Kuh og så Leif Bo. Jeg har allerede pakket deres udvalgsformandsko. De siger blip, godt, og Gud, hvor går det godt. Hvor kasse, den er tom, og se, jeg smiler flot. De siger blip, godt, og Gud, hvor går det godt. Hvor kasse, den er tom, og se, jeg smiler flot. Nok alle sammen via medierne erfaret, at man har store problemer på sygehuset med at skulle betale sølle 50.000 kr. Om ugen for en læge. Ja, man har sågar overvejet at sende røntgenbilleder til Indien, bare for at spare de par småmønter. Men vi har prøvet noget helt andet her. Vi har nemlig hentet en læge nede fra Indien, og helbredelsesprocenten, den har faktisk vist sig at være betydeligt højere end normalt ude på sygehuset. Prøv selv at se. Og 3 timer efter. Fri kuffert! Nu er det fri kufferts tyr! Fyr? Nej, men der er jo ikke andre end mig, så nu må det altså være min tur. Goddag, jeg hedder fru Kuffert. Jeg er fri kuffert, ja. Vær sku sit dem ned. Og hvad jeg så kunne hjælpe dem mit?
Jeg har så frygtelig ondt i min ryg. Hvad du siger? Du bestikket af myg? Nu jeg lige kigger på dit stik, du. Stik? Jeg skal fange mig, det stikkes. Når jeg skal have en pille. Altså, hvis jeg ikke må undersøge dig, jeg ikke kan finde nogen pil. Undersøg? Ja. Undersøg. Hvad i alverden i det, du har der? Ja, det er, når vi har meget travlt, så får vi så nogen. Det er en ekstra hånd. Undersøg? Ja. Er det farligt? Altså, jeg ved ikke, om myg kan være farligt. Men det jeg ikke hørt om før. Hvad siger du? I der mange, der dør. Ej, tænk, nu har jeg pludselig meget bedre med sida. Jamen, jeg kan jo bukke mig, uden at det gjorde. Tusind tak for hjælpen. Farvel. Ej, farvel. Jeg ikke forstår hende, men godt hun bliver rask. Nu ved jeg ikke om I har hørt det. Men der er ikke godt nok faldbrænge i ned hjemme hos Trønder og Bent. Bent og Trønder, de tog til kortspille aften. Ja, og så havde Bent jo fået for meget at drikke, og så skulle Trønder køre hjem. Og hun kom jo kørende i deres fine nye bil og parkeret i carporten, der hvor bilen plejer at holde. Men nu har Bent givet sig fan på, at alt det, der skete senere, det er Trøndeskyld. Fordi de går i seng, og så lige pludselig, så vågner de ved et frygteligt rabalder. Og Bent har en fag op. Hen og tjekke. Og alt brænder, de er vælt ned over deres bil. 3.000 kroner skulle jeg nu med, for at få den lavet. Og det er Trøndes skyld. Selvom hun har parkeret den der, hvor den plejede at holde og det hele, så er det Trøndes skyld. Der er aldrig shit, hvis jeg Bent havde gjort. Så er Bent. Men hvis I vil høre min mening, så tror jeg altså, at Bent hænger stablet den der brængestakking helt fortjert. Vil I være så venlige at lægge hånden på Bibelen og sige sandheden, og kun sandheden? Ah, det kan de ikke mene, herr dommer. Jo, det er retslig korrekt og normal procedure. Det er altså ikke meget for. Fordi jeg skal sige dem, jeg var i kirke her i søndags, og dagens prædiken, det var over det gamle testamente. Og jeg må ærligt tale indrømme, jeg blev en lille smule overrasket. Så hvis jeg må have lov at komme med et par kommentarer. Ja, så værsgo. Altså, hvis jeg har forstået alt det her sådan helt korrekt, ikke? Så sad der på et tidspunkt en ældre mand et eller andet sted og småkede sig. Og så en dag, så fandt han på at skabe universet. Solen, månen, planeterne, stjernerne. Og også jorden her, ja. Og hernede på jorden, der skabte han dyr og skove og bjerge og dale og planter og sol og regn. Og så sidder den her ældre mand og kigger lidt over det her, han har skabt, og så finder han lige pludselig på at skabe et menneske. Okay. Ja. Og så en morgen, så vågner der en nøgen mand op nede i en tilfældig have hernede på jorden. Ikke? Ja, han undrer sig ikke over, hvor han kommer fra. Ja. Han trisser bare sådan rundt, ikke? Ja. Og så er den ældre mand, han sidder deroppe og betragter ham her, sådan der far rundt dernede, og han kan se, at han ser ud til at være meget, meget lykkelig.
Og det bestemmer den ældre mand sig til ligesom at sætte en stopper for. Ja, ja. Og så en mørk nat, så sniger han sig ned og fjerner et ribben fra ham. Ja. Og det her ribben, der skaber en skøn kvinde. Ja. Næste morgen, så vågner ham her manden. Ikke? Han har lidt ondt i brystet, ikke? Det tror fanden, man har fået fjernet ribben. Ja. Og han strækker sig lidt. Og så ser han, der ligger en splitter nøgen kvinde ved siden af. Fortsæt. Ja, ja. Det undrer mig ikke engang, hvor hun kommer fra. Nej, nej. Og det interesserer mig. Han spørger kun om hendes navn, ikke? Og nu går den her mand og kvinde rundt i haven der. Og ja, så en dag så får kvinden besøg af en ældre mand, der præsenterer sig som herren. Og han tager hende med rundt på en sightseeing i haven. Og så fortæller han hende, at der er et bestemt træ i den have, som hun bedes hånden alderne fra. Tænk, han betror en kvinde en hemmelighed. Ja, ja. Jamen ikke alene det. Han tager kvinden med hen og viser hende træet. Og siger til hende, at han må ikke røre frugterne af det der træ. Og så, sådan væk. Så står kvinden sådan lidt og funderer over det her, som den her ældre mand har sagt, og lige pludselig så kommer sådan en stor ægle slange, som sådan snor sig ned og siger, ja, jeg ved ikke, hvordan de har det med sådan nogle slange der, herr dommer, men jeg er rædselsslange. Ja. Og den her slange, den begynder at tale til hende. Altså ikke nok med, at jeg er bange for slanger, men begynder dyret også at snakke til mig, så er jeg stukket af, det er helt sikkert. Og slangen siger, ah, hun kan simpelthen sagtens tage en af frugterne, det sker der ikke noget ved. Den får endda overtalt hende til at gå over og hente sin mand. Og han kommer over til træet, han spiser også en frugt. Og lige pludselig så skammer de sig begge to over deres nøgenhed herfra og ned. Ja. Og de fiser rundt i haven der for at finde et figenblad for at dække sig med. Og så er det, jeg spekulerer på, tænk nu, hvis det havde været næsen, man skammes over. Så er vi måske i dag far rummet sådan et papstykke foran snuden her, ikke? Og nu, herr dommer, beder de mig om at lægge hånden på den bog og sige sandheden. Ja. Hele sandheden. Ja. Og kun sandheden. Ja. Aldrig i liv. Så kan det over lige meget. Skal nu overvære en forestilling i operahuset. Lyset bliver tændt. Ups, det var for tidligt. Lyset bliver slukket. Nu går tæppet til side, og koret kommer ind. Thank you.
Nu entrer sopranen scenen. Lyset tændes. Grisse, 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 grisse! Det er et ordentligt læs. Jeg mener, det er en stor sopran. Hun ikke alene fylder scenen ud. Hun overfylder den. Gemme mig, og jeg må gemme mig, og jeg må gemme mig, lidt for min far. Her, nu kommer han, nu kommer han. Se, jeg tager et, to, tre, fire skryk. Gemme mig, og jeg må gemme mig, og jeg må gemme mig, lidt for min far. Her, nu kommer han. Nu kommer han! Jeg må hellere skjule mig bag træet! Bag træet! Faderen kommer ind, men han kan ikke se sin datter, fordi hun står bag et af træerne. Det ved han ikke, og det burde han jo ellers vide, for han har været med til alle prøverne. Men måske er han bare dum. Faderen, det er en bas. Nej, jeg er ikke bestrøjt. Synke. Men nu kommer der en tenor ind på scenen, og han synger højt og skinger et udtog fra karmen. Jeg står smalle kræ, hold kæft, der står et træ. Hvor skal jeg hen? Det har jeg sgu glemt. Jeg tror, jeg går hjem. Han fandt ud af, han var en forkert opera, og så forlod han scenen. Men nu kommer der en ung kvinde ind. Kommer der en ung kvinde på scenen? Der er altså kun ligesom Hanne herude, ikke? Hanne, det er din tur. Hej, Hanne. Nu kom der en kvinde på scenen. Hun har sat sin elskede stævne her i skoven. Men hun tror, han har svigtet hende. Så hun bestemmer sig for at dø. Men før hun dør, synger hun en arie, en såkaldt dødsarie. Min elskede, han har svigtet mig, så nu må jeg hellere dø. Ja, min elskede, han har svigtet mig, så nu må jeg hellere dø. Og jeg må dø, og jeg må dø. Ja, så dø da for helvede. Lyset slukkes. Mine damer og herrer, tak for i aften. Ja,
Loppemarkeder, de er jo blevet utrolig populære. Også her i Pedersker. Tag nu bare familien Thyregod. Altså, Bjarne, han er knoklet rum med det satens gamle klaver nede fra karamellen, sådan lige dagen op til det her loppemarked. Og så sagde han, godt, sagde han, så slipper vi sat med af med det. Men så var det altså Gitte og Kjeld Knægt, han bød en krone for klaveret. Sanne, hun stod helt i den anden pladsen, og hun synes, det var lige lovligt lidt. Så hun bød bagefter knægten 100 kroner. Og på den måde, der fik Bjarne klaveret. Nu tror jeg så ikke, at det er ham selv, der hverken kan eller skal spille på det her klaver, fordi han kan jo ikke holde kæft så længe, vel? Nej, Bjarne, det er bare snakken og skriven, snakken og skriven, snakken og skriven. Kommer op, ja, nu skal min fan tage mig højt sjov. I
ønsker rigtig fine, må jeg heller aldrig sige, folk kan se, at de kan lave dem over min mor. Når de højer lige for meget, andre tyder lige for lidt, de lige har det over os i ting. Og når festen den gik godt i gang, og maden den gik tørret, så er vi til Perskerfest, alle ved, at det er bedst. Selvom scenen den gik lige i gang, vi nøjes nu med skønt, ja, så går vi det sgu even ganske godt. Vi rønte rigtig fide, mønt jeg heller aldrig sige, folk kan sige, at vi kan lave dem, hvor vi er på. Men de røger lidt for meget, andre skylder lidt for lidt. Vi lige har det over os i ting. Vi lige har det over os i ting. Vi lige har det over os i ting. Pris er pris. Så har vi tak til revyholdet. Forventningerne har været store, og jeg tror, jeg indfrier dem. Det har været sjove og høring. Og så vil jeg gerne sige alle sammen her på scenen, revyholdet og hjælperne. Og det vil sige Lisbeth, Hupi, Roland, Bent, Palle, Bent. I kommer herop alle sammen. Så giver vi dem lige en hånd for sidste gang. Ja. Ja, tak skal I have. Ja, han skal stå her og snakke hele aften. Vi har en meget speciel, en skrab kælling, som har styret os nu her i et par måneder, og det bliver så lækkert at slippe for hendes skråle. Men hun har gjort sit til, at vi kunne spille den her revy for jer igen i år. Så håber vi, at vi kan fortsætte den anden i andre år. Så jeg vil godt lige høre Tutte frem på gulvet. Jeg vil jo heller aldrig sige,
alle folk kan sige, at vi kan lave det, hvor vi bor. Men vi røger lidt for meget, andre skylder lidt for lidt. Vi lige har det hårdt at sige. Vi lige har det hårdt at sige. Vi lige har det hårdt at sige. Risse, risse. Så vil jeg bare lige sige, at de første tre borgerne her, de bliver ryddet nu. Og så vi kan få et dansegulv, og så synger orkester og sætter op.